Samlet set så viser forskningen, at der ikke er grund til bekymring for danskernes helbred som følge af længden af deres arbejdstid. Der kan dog være særlige grupper, som er udsatte, og derfor skal man være opmærksom på dem. Desuden så viser international forskning, at man ikke bare kan give los, da der er sammenhæng mellem meget lange arbejdstider og helbred i internationale undersøgelser. Vi ved fra internationale studier, at folk med meget lange arbejdstider har en større risiko for sygdomme, f.eks. hjertekarsygdomme og diabetes. Og det giver rigtig god mening, fordi at jo længere tid man arbejder, jo mindre tid har man til restitution, for eksempel at sove. Man har også mindre tid til at være sammen med sin familie og venner og til at dyrke motion. Og det gælder selvfølgelig også for danskere. Når vi laver tilsvarende undersøgelser i Danmark, så finder vi, at dem, som har meget lange arbejdstider, ikke har specielt større risiko for at blive syge. Det er nok ikke, fordi danskerne er specielt seje, men snarere fordi, at i Danmark er der ikke så mange, som har meget lange ugentlige arbejdstider, altså arbejder mere end 55 timer om ugen. Der er dog noget, der tyder på, at der kan være grupper, der er særligt sårbare. Det kunne for eksempel være folk, som allerede er syge, og det skal man selvfølgelig være særligt opmærksom på.